der var en, der sagde, at hvis jeg nu kommer over målstregen 1-14, så har man vundet en omgang nu. Hvis du kommer over og 1-16, så er du selvfølgelig færdig. Og så er det første mand over stregen med respekt for efter en omgang. Så man skal ikke tro, hvis man har kørt 4 omgange. Det er det. Åh, nej.